Har dig og mor spillet en ny bane? Ja, i Fortnite. Hernede. Skal vi spille Fortnite? Ja. Skal vi spille Fortnite? Ja. Er du ikke syg? Nej, jeg er frisk. Goddag og velkommen til Gamestuen. Vi spiller nu Fortnite. Sammen med Jonathan. Boing, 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 boing. Vi vil spille no build. Vi vil spille for at vinde. Og have det rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Ej, vi spiller zero build. Vi går lige ind her. Rank, det bør vi nok ikke tænke på. Lad os do ranked of solo. Kan vi vide? Ranked on? Chapter 5, Season 1. Okay. Jeg har et juletræ. Det er fordi, det lige har været jul. Og det her, det er pretty much the only skin I have. Så betyder det ret meget det eneste skin, jeg har. What? Den er simpelthen også lavet inde i... Ej. Har dig, mor, også spillet den der? Sejt. Okay, det er faktisk ret... Det her Lego noget her, der kan man simpelthen tage sit skin med ind i. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg er så overrasket over, men det er da ret nice lavet. Boop, boop, boop. Cerebell, kom nu. Hallo. Og far, når du falder, så falder du med lys. Okay, jeg har aldrig prøvet at spille ranked før. Men jeg går ud fra, at enten så starter man med at være low ranked, ud fra ens level. Eller også så kommer jeg ind i en bane, og så bliver jeg placeret efter, hvordan jeg klarer mig. Godt, lad os se, hvad for nogle organisationer skal... Ja, det må hun gerne. Deal damage to enemies players within 15 meters. Within 15... 20 meter, det er bare tæt på det. Deal damage to opponents shortly... Ja, det forstår jeg ikke. Deal damage to opponent with 5 seconds of sliding. Det bliver den der, det virker til det nemt. Så vi skal bare tæt hold. Der er en gun herovre. Jon, han vil gerne have, at vi lige løber over. Okay, lad os prøve at se, om vi kan noget med den her. Okay, det ser ud til, at der var der i hvert fald nogle spillere, der havde nogle skins, så de har da nok spillet mere end mig i hvert fald. Og Jon sidder og tapper for at jump. Okay, lad os prøve at se. Jeg har spillet lidt Fortnite før, men jeg er på ingen måde ekspert, så hvis I ikke ser det helt vilde gameplay, så er det en læringsproces. Og husk alle sammen, det handler ikke om at spille for at vinde, det handler om for at være med. Hvis min figur laver lidt nogle underlige... Jonathan, nu kommer vi ikke først ned. Hvis min figur laver nogle lidt underlige moves af til, så er det fordi Jonathan sidder og taster på tab. Jamen, Jonathan. Vi bliver nødt til at tage, for vi skal i kamp lige om lidt. Der er en anden spiller hernede. Okay, vi tager den der. Vi tager kisten. Der er mange gode ting. Det skal jeg bare løbe op i. Kom nu. Jeg har ikke plads til mere guld. Okay. Jeg ved godt, at man skal vente med at tage dem her. Men i og med, at der er en anden spiller hernede et eller andet sted, så ved jeg, at jeg skal i kamp lige om lidt. Så derfor så vælger jeg altså at gå all in. Okay. Det er skud. Jeg kan høre ham. Jeg kan høre ham. Det ved jeg ikke. Hvad er det der? Øh. Woo! Den er nice. På den på manden. Nå, det er en, der giver mig skjold, ven. Det er en, der giver mig skjold. Nu skal vi se her. Han må være her et eller andet sted. Men hvor? Eller er han stukken af? Jeg synes, jeg kunne høre ham. Hej tak. Det kan være, han er stukken af.
Jo, vi skal nok køre en bil. Vi skal bare lige have lidt stof. Jeg ved ikke, hvorfor gør det. Jeg har jo fuld. Jeg har jo fuld. Okay. Den er nice. Sådan en skal vi prøve at bygge i Car Mechanic. Så kører vi. Det irriterer mig, han slap væk ham der. Der er nogen, der skyder herovre. I på sagen. Okay. Prøv at se, hvad der sker med din hue. Min hus stikker op af taget. Okay, lad os se her. Du ødelagde lige hegnet. Jeg ødelagde lige hegnet. Den kører da helt elendigt, den her. Eller også er det chaufføren. En af delene. Okay, jeg så nogle skyde herovre fra. Den her er det ikke... mener det så... prøv lige at se, hvad der ligger der. Prøv lige at se, hvad der ligger der og venter på mig. Ej, prøv den der har savnet mig. Den har godt nok savnet mig, den der. Den er pistol her. Den har bare ventet på. Har lagt her og ventet helt alene på, at jeg skulle komme og tage den. Ej, det var synd for den. Nu er jeg her. Okay, det kan ikke passe, at jeg er den eneste, der kan lide at være her. Jeg ved, der løber nogle folk rundt heroppe. Der kan jeg gerne lige vil skydes lidt på. Jepper. Der. Det var en spiller. Det var en spiller. Ja, jeg kan godt lide med sigtekorn på. Prøv at se her, han er med på løven. En trampolin, den tænker jeg ikke lige, vi bruger endnu. Jeg tænker, jeg lige skal tjekke, om der er nogle flere et eller andet sted. Det er der ikke. Der løber der faktisk en. Ej, jeg ramte faktisk ikke engang, så I det? Ellers har jeg det på video. Den er der stadigvæk. Hvad med, at du løber hen til ham? Det kunne jeg selvfølgelig også. Okay, jeg er faktisk imponeret over, hvor tæt på jeg var. Og også lidt imponeret over, hvor dårligt jeg ramte. Nå. Der var spil, ja. Lad os se. Woohoo! Så kører vi, Ulla. Fordi jeg er sikker på, at den her bil, den hedder Ulla. Så, op med ham. You can run, but you cannot hide. Ja, det var i hvert fald lidt gode ting. Lad os prøve at se her. Okay, det starter meget godt. I er top 50. Der var de der duties, jeg snakkede om. Yep, den snupper vi. Tak for den. Tak for den. Ja, jeg skulle da mene, de burde have sådan et lille kort måske. Det ligger der. Det ligger lige der. Hapser. Og snapser. Fordi nu kan vi så se det næste kort, hvis jeg trykker M her. Så kan vi se her. Det er næste cirkel. Det vil sige, at vi skal faktisk der og have lidt fart på. Skal jeg lige se, om jeg kan få min... Jeg vil altså ikke gerne have noget liv med, så jeg kan lige hælde mig selv op. Hvis det utænkeligt skulle ske, at jeg bliver ramt. Okay. Jeg skal blive bedre til at bruge de her taster heroppe, kan jeg godt mærke. Hvor blev Ulla af? Det er rigtigt. Ulla, kom her, Ulla. Så kører vi. Kom så. Kom så, Jonathan. Syng en sang. Kom.
sådan. Åh. Ej, det var bare fordi, jeg fik lyst til at hoppe ned på toget. Er der nogen, der skyder herovre? Skal vi også se, om de har det godt? Der er 2, der skyder. De skyder nok på hinanden, så. Ja. Går en høne, ja. Lad os bare se. Det er fordi, de står garanteret hernede og skyder på hinanden. Ja, sådan. Så er de væk. Øj, han har lidt en... Kom så, Ulla. Det skal jeg vise dig. Ses! Wow, au! Okay. I så ikke noget. Okay, hvad er det der? Den vil vi gerne have i stedet for den der. Den vil vi gerne have i stedet for den der. Og masser af skud til. Jeg takker og bukker mange gange, og vi ses på den anden side. Halløjsa! Væk med dig. Er du sød at gå ned for min bil? Det har du slet ikke betalt for. Er det en Saigon? Nice. Jo. Nå, vi skal lige have en drink på det der. Woohoo! Det må vi da hellere. Ned i vand. Vi kører ned i vand. Kom så, Ulla. Ja. Vi skal få en tankstation. Hvor er der en tankstation henne? Vi kan prøve at se. Vi sætter destinationen. Let's get rolling. Kom så, Ulla. Nå, holder du godt øje med, om du kan se nogen, Jonathan? Det var godt. Jeg kan vide, om jeg egentlig har fået skudt en på 20 meters afstand med sådan en shotgun der. Der er gode spillere herovre. Hvad vej er de? De må komme bag fra mig her. Er der en tank? Det er der også. Godt spottet, Jonathan. Prøv at se. Der må løbe en god spiller hernede. Han har også en sniper. Han blev snipet. Jo, vi skal lige prøve at se, fordi han blev snipet af en eller anden. Og ham, der snipede ham, vil måske prøve at tage hans stof. Der kommer i hvert fald en kørende der. Kan vide, om han kan modstå og prøve at tage den der. Au! Okay, han har spottet mig. Nej! Hvordan kunne han se mig der? Hvordan kunne han se mig der, Jonathan? Okay. Ja. Unranked. Lad os prøve at se, hvad vi kommer i. Okay. Vi er bronze. Vi prøver igen. Ja, hvordan kunne han se os? Hvordan kunne han se os? Det kan være, at han har set kampen, og han vidste, at jeg var deroppe.
Så hvad skal vi gøre anderledes næste gang, Jonathan? At vi bare flygter. Okay, at vi bare flygter simpelthen. Ja. Eller også, når vi har skudt nogen, så skal vi finde et andet sted at sidde, og så skal vi lade være at sidde og gemme os bag en blomst, men måske finde finde et eller andet beskyttelse at sidde og gemme os bag. For det tror jeg, det var jo også det, der gik galt. Jeg kunne ikke, når han først havde set mig, så kunne jeg ikke komme i dækning nogen steder, og jeg kunne ikke løbe væk, fordi han ramte mig. Far, kan du huske den gang, du havde det der skjold? Ja. Du mener, det var måske en god idé at finde skjold igen? Ja, og far... Det var måske heller ikke dumt. Hun sætter bare... Hun sætter bare Det- den der klo faste ting, og så løber hun bare derhen. Ja. Og prøv lige helt ærligt. Prøv lige helt ærligt. De kunne da ikke cutte den der. Nå, vi skal have mission. Damage enemy players with hammer pump shotgun. Okay. Deal damage to opponents shortly after steps. Get 3 seconds of airtime on a motorcycle. Vi skal være i luften i 3 sekunder med en motorcykel. Den skal vi prøve. Det er den, vi går efter. Og nu skal vi nakke en stormtrooper. Vi skal skyde en stormtrooper! Woohoo! Hvor er du, stormtrooper? Far, prøv at kigge bag dig der. Kan vi prøve den trampolin, der er bag dig? Ja, det skal vi. Woohoo! Kan man ikke skyde, mens man... Det kan man ikke. Okay, vi skal finde et sted, hvor vi kan finde en motorcykel. Og jeg tror umiddelbart, at... Der er en her. Du tror, der er en her et eller andet sted? Tvivlsomt, men okay. Vi prøver at se. Det hvide hus derovre. Det hvide hus derovre kunne godt ligne et sted, der har en motorcykel. Ellers... Ej, Jonathan, lad være! Ellers det her sted her kunne måske også godt have en motorcykel. Over ved en togstation. Der er en bil, men ikke nogen motorcykel. Jo, prøv at kigge lige der. Var der en? Far, prøv lige. Ja, du skal lige have en pistol. Der er også en anden mand. Der var en der... Haps. Ses! Hvordan kan vi være oppe i en motorcykel i 3 timer? Ja, vi må jo skulle finde et højt sted at falde ud fra. Så lad os prøve at se her. Det er i hvert fald ikke 3 sekunder. Hvor lang tid er det? Det var 1,2 sekunder. Okay. Så prøver vi her. Og tryk hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej! Så tæt på. Vi var 0,3 sekunder fra. Så vil jeg sige, hvis vi nu prøver deroppe. Vi tager helt op i toppen med den ret. Hvordan kommer vi derover? Vi skal derover. Woohoo! Jeg elsker bare at Vi skal simpelthen herover. Woohoo! 1,9, det var faktisk ikke dårligt. Men prøv at se det der. Kan du se den store bakke deroppe? Det er vores 60 sekunders bakke. Det kan jeg godt fortælle dig. vi skal bare helt op i toppen. Ja. Sådan. Okay. Så giver vi den bare fuld gas. Skal vi prøve den der trampolin? Woo! 3 sekunder. Vi klarede det. Vi gjorde det. Skal vi blive ved med at køre på motorcyklen? Ja, men nu skal vi have fundet nogle pistoler også, så vi kan vinde også. Lad os prøve at se her. Det er sådan en ting, hvis mor Det er sådan- siger, jeg ikke må bruge. Sagde mor, du ikke måtte bruge den? Okay. Skal vi prøve at se. Der var nogen, der skød herovre. Lad os prøve at se, om vi kan se dem.
Not on my watch. Det er fordi, nu skal jeg ned og handle hans stof. Okay, det var faktisk noget ret gode sager, han havde. Hvad siger du? Sådan. Så kan jeg lige snappe det guld der. Der er skud derovre. Nice. Så se, nu er ham der blevet min teammate. Der skal vi ud og køre på motorcykel. Det er det, vi skal. Oj, kom skippermænd. Altså, han er ikke den bedste teammate, jeg har haft i hvert fald. Jeg ved det ikke. Men han er i hvert fald fyret. Karl Johan, hvor blev du af? Karl Johan? Der. Prøv at høre her. Når jeg bliver skudt, så skal du skyde tilbage. Okay? Skal vi lige tage den en gang til? Jeg skud på. Au, au. Du går tilbage. Okay? Nå. Lad os se her. Karl Johan, er du med? Lad os prøve at se, hvad han havde af good stuff. Han havde i hvert fald den der. Ja. Hvad er det der? Skal vi have den i stedet for den der? Det synes jeg da faktisk nok lige, vi skal. Var det den, jeg ligesom... Okay, Karl Johan, du må heller ikke give mig chok. Nej. Så, Karl Johan, kom så. Kan jeg ikke vente på dig mere. Kom så. Du skyder. Jeg kører. Godt. Arbejdsfordeling forstået. Skal jeg prøve at lave flyhavn med Karl Johan? Det er on. Okay, der er nogen, der skyder herover. Nu skal vi først lige lave et meget vigtigt flyvehop. Med ham her, Karl Johan. Ja. Okay, er du klar? Så giver vi den fuld gas. Kom så, Karl Johan! Okay, det andet, det var større. Okay, der er nogen, der skyder et eller andet sted fra, kan jeg høre. Prøv lige her. Kom så, Karl Johan, du kan godt. Eller er det motorcyklen, der siger som skud? Jeg tror, det er motorcyklen, der siger som skud. Ja, lige 2 sekunder. Der er nogen herovre, der skyder. Rulle. Deroppe, kan du se dem? Der skal vi op og blande os. Ikke også, Karl Johan? Det vil vi gerne være med til. Det håber vi, den kan. Køre i vand. Som Jonathan. Skal vi få det? Nej, Jonathan er ikke lige hop. Fordi jeg ved ikke, hvor de er henne. Det er de nok. Men jeg kan godt lige at vide, hvor de er henne, inden jeg går i kamp. Altså, Karl Johan, han er ikke den hurtigste i hvert fald. Karl Johan er ikke den hurtigste i hvert fald. Ja, jeg tror ikke engang, jeg kan finde ud af at gå ind ad en dør. Hvor blev de af? Ved de slet ikke, vi skulle lege? Skal vi lige på der? Så skal vi lige have den her. Var der ikke mere af det herinde? Whoop.
Hun havde også sådan en. Hvad er det der for en? Er det ikke den samme, som jeg har næsten? Ikke helt. Ikke helt. Jo. Så her. Se her, se her, så her. Se her, se her, se her. Ja, her. Hvordan lavede han det der hop? Han kunne bare hoppe over der. Det skal vi også prøve. Det skal vi også prøve. Sådan her. Nu prøver jeg lige at se her. Hvordan her? Woo! Han er gået ned nu. Nå, Karl Johan. Kom her. God robot. Vi skal køre på noget motorcykel. Lad os komme tilbage. Okay, der er sådan noget derovre. Og far, du går lige bag. Var den bagved mig? Der var den. Okay, vi skal videre, Karl Johan. Herovre, Karl Johan. Hvordan kan han finde ud af at gå på hvordan følger han efter os? Jeg kigger, hvor vi går, så går han der. Kan du vide, at man kan tage det her, mens man... Ja, man kan! Okay. Kan du se derovre? Ja. Den blå ting? Ja. Det er der, vi skal over. Hvorfor? Fordi det er der, det er sejt her. Og se vores hop, den nye hop. Ja. Karl Johan, klar. Klar, super hop ind. Hop ind, klar. Bliver vi skudt på, eller er det motorcyklen, der er ved at gå i stykker? Jeg ved det ikke. Det er motorcyklen, der er nogen, der skyder derovre også i hvert fald. Vi kører derover. Low fuel. Okay, der er nogen, der skyder lige her omkring. Må jeg heller ikke få det husk at lade. Løber væk. Karl Johan. Motorcykeltid. Øh, Der står no. Emily. Dræbte han lige sig selv? Ja. Dræbte en klaptorsk lige sig selv? Ja. Ja. Det var da genialt. Ja. Det var da genialt. Hvorfor det var genialt? Ja, fordi han har jo sådan set absolut ingenting lavet. Og nu har jeg afgivet, nu har jeg afslået min position. For ingen verdens nytte. Hvad kunne du? Nej. Efter vores motorcykel. Uh-oh. Venner. Uh-oh. Ned i vand. Det var fordi, der var en, der kom ud her. Lad os da lige prøve at se, hvad de havde af gode sager. En sniper. Pumpgun. Hvad er det? Prøv at se den der. Nu skal vi bare ud til det blå lys. Og det er lige der. Okay. Vi ses der på den anden side. Prøv at se. Det er den der bil. Prøv at se, det er en sej bil. Jamen, den er gået i stykker. Den er gået i stykker. Så nu tager vi Kurt. Eller du ikke Jørgen. Hvad siger du? Bjørn. Nej, Jørgen. Jørn. Hedder den Jørn, den her? Det tror jeg faktisk, du har ret i. Det må være en Jørn. Kan hoppe? Den kan ikke hoppe. Den kan desværre ikke hoppe, nej. Den kan ikke hoppe. Den kan ikke hoppe. Lad os prøve at se, det ser ud til, at der har været nogen, der har været i gang med at slås her. Derovre. Fordi der er nogen herovre, der skyder. Lad os lige prøve at se. Derovre er showet. Derovre er showet. Nej! Jeg havde ham lige på kornet.
Så står han stille lige om lidt. Nej! Det er altid mit bedste skud, der fejler. Sådan. Ja, men hvor blev bilen af? Nej! Kurt! Sagde du, han skulle køre derover? Jonathan! Skal han jo ikke. For det første skal vi den helt anden vej. Vi skal den her vej. Okay, der er 7 spillere tilbage. 7 spillere tilbage, og vi er de ene af dem. Og vi er de ene af dem. Den ene af dem. Så lad os prøve at se her. Herover der løber der en lige om lidt. Så hvis vi lige kan få... Han er lidt presset for at komme videre. Han må være herovre et eller andet sted. Derovre er han. Derovre er han. Han er oppe på taget. Ah, det var forkert. Det var forkert. Det var forkert. Det var forkert. Okay, vi ses. Du kan godt finde ud af at ramme. Hvad siger du? Ja, men han skød på den. Ja. Jeg tager lige noget mere skjold. Fordi jeg har mistet det, jeg havde. Vi tager den her. Den ser nemlig bare god ud. Nej, han punkterede den. Han har punkteret den. Jo, han har. Det slipper han ikke godt fra. Det kan jeg godt fortælle dig. Åh. Hvad siger du? Det kan der ikke lige herovre. Det kan der ikke herovre. Lad os lige prøve at se. Der er en eller anden, der har været død. Der er en motorcykel. Der løber en derop. Eller, nej. Okay, okay, skyen den kommer, skyen den kommer. Skyen den kommer, og jeg er ved at miste internetforbindelsen, kan jeg se. Jo. Nej, ikke helt 100. Ja. Der er garanteret nogen deroppe. Skyen er på vej. Ja, vi skal ikke derop i hvert fald. Vi skal ikke derop i hvert fald. Fordi at skyen den er den anden vej. Der er nogen, der skyder mod vest. Er det der en? Men der er et flag med yes på, far. Der, på kortet. Ja. Skal vi ikke derover? Okay, jeg kan høre en bil. Jeg kan høre en bil. Jeg kan ikke lide ikke at have en bil. Der er en, der gemmer sig. Ej, det var ellers godt set, Jonathan. Der er bilen, ja. Nu er jeg i problemer. Nej! Øv! 6. pladsen. 6. pladsen. Ja, hader de der skjold der. Hader de der skjold der. Jeg tror, vi siger lige... Pling.
Vi er nu ranked op til Silver 1. Det var Fortnite for denne gang. Vi siger tak derude. Og så svart. Og vi ses i fremtiden.